Her har vi Laurids og Stives dokumentarfilm om CO2. Her kan man se, at solens varmestråler sendes ned på jorden og bliver reflekteret igen. Og her kan man se, at CO2 og andre drivhusgasser fordeler sig rundt om jorden og holder meget mere på varmen. Det er ikke kun CO2, som holder på varmen. Drivhuseffekten har altid været der, men vi mennesker har fået det hele ud af balance ved at udslippe for meget CO2. Vindenergi er en god måde at producere miljøvenlig energi på. Det danskejede Vestas har en af de førende poster inden for vindenergi. Solfangere eller solceller er også miljøvenlige, men de er meget dyre, så ikke alle har råd til at installere dem. I slutningen af 80'erne sagde den daværende direktør for energiselskabet Elsam, at det eneste der var at gøre, var at udnytte atomkraft. Men mange er imod det, blandt andet på grund af den store ulykke i Tjernobyl. Hvad folket foretrækker. En største del af folket foretrækker personlig transport i stedet for at tage bus, fordi det er nemmere og praktisk. Men de burde tage den offentlige transport for at formindske CO2-udslippet. Folket foretrækker at tage en afslappet tur sydpå, i stedet for at investere i miljøvenlige energiformer. Men de burde investere i miljøvenlige energiformer, i stedet for at tage på ferie. Folk de foretrækker at have lys i hele hjemmet, men faktisk burde de slukke for lyset der, hvor det ikke er. Konsekvenserne for CO2-udslippet. Konsekvenserne for CO2-udslippet vil heldigvis ikke ramme os, da det kræver en længere periode, før den globale opvarmning virkelig slår igennem. Men så heldige er vores næste generationer ikke. De kommer ud for nogle svære tider med svingende temperaturer og naturkatastrofer. Skal vi først have konsekvenserne mærke, før vi gør noget ved det?